Ja, så er vi tilbage med det klamme pølle. Se. Skal du have en pinke? Det her skal siges. Nu går jeg ind. Ingen skid med morgen, så du har sådan en stykke heroppe. Ej, sig til, hvis klar, hun ligner en abe. Okay, det vi skal i dag, det er det her klamme mad, og så skal vi spise til sidst. Nej, jeg brækker mig. Og jeg ved, hvem der bliver taberen helt sikkert. Vi ser fucking pictures. Vi skal have det. I'm a baby. Ej, det her er mega blødt med. Kommentar, hvis I synes, at han er cute. Han hedder Coco. Coco med Coco. Han bliver snart 2 år. Han er 2. Han er 2. Du er så fint. Du må ikke komme på min plads. Jeg har blå øjne. Blå tænder. Blå tænder. Blå krømme. Vi skal ikke spise blå. Kom on. Hej. Nå. Hej, Tobias. Kalle. Det var sund, Kalle. Hej, lille bassemænd. Han siger aldrig hvor. Ej, det var bare os. Jeg skal lige se Kalle. Det var ikke mig. Jo, det var. Vi har ikke en hund, der hedder Kalle. Han er død. Hvad, han hedder Kento? Han hedder Kento, men vi kalder ham Kalle. Og Bailey. Så er du at spise med mami. Vi er det her. Pink, hvis jeg sætter den her pinke. Det er en perle. Altså, vi har bare... Det er til, hvis Clara, hun siger, gør det. Ja, YouTube må starte. Der var meget, er der ikke? Midt imellem. Wow, må vi så på popcorn bagefter? Ja, nu skal vi lige være færdige med det her, så skal vi lige have ryddet op bagefter. Kom med frem med hænderne. Yep. 3, 2, 1, nu. Pølse. Ja.
Er der ikke pølser, Clara? Ej, jeg har lagt min side i skålen. Amalie kan godt lide pølser, kan jeg se. Er I klar til den næste ting? Ja, jeg kom til at smide min i siden af skålen. 3, 2, 1, nu. Jeg er ikke et marsvin. Er du god? Mor. Agurk. Jeg kan ikke se, at jeg noget af maden. Nej, så tag den på. Sig til, når I har tykket af munden. Jeg har tykket. Ja, det kan. Okay. 3, 2, 1, nu. Kom, unge. Hvorfor glemmer jeg at sige det? Det er meget. I er gode. Det er værd at være en klam skål, den der. 1-0 til Clara. Eller 1-0, jeg har 0 og Clara 1. Eller jeg har 1 point, Clara med 0. Kom frem med hænderne. Jeg har 3 og Clara med 2. 3, 2, 1 nu. Og pop, uden pop. I love it. I stedet for pop kommer vi så for ostepop. Mm. Jeg har osterejer. Du er god mormor. I love you. Mor, hvad med mine osterejer? Kom lidt længere frem med hånden, Amalie. 3, 2, 1 nu. Kula. Ja. Jeg anede ikke, hvad det var. Jeg kunne ikke smage den. Det er grund af osterpapsen. Nej, det er klart. Må jeg gerne slukke mig? Ja. Nu kommer der noget på en ske, og I får en af gangen. Og lad være med at sige noget højt, før begge har fået. Så må der gættes. Nutella. Nutella. Ja. Så er der ikke mere. Det var så alt for i dag. Og nu er jeg brun til nu. Så skal vi hjælpe hinanden med at rydde op, ikke? Vi ses!